Velkommen tilbage til panelet bedømmer vores række af præsentationer af de 37 sange fra Eurovision 2023. Og i dag, der skal vi tale om Litauen. Os, der skal det, det er Daniel og Simon fra Good Evening Europe. Så er det Asger, Grand Prix-fan og journalist, og nu også panelist. Og så er det mig selv, Michael fra melodigrandprixfans.dk. Og vi fire, vi er jo bare en del af et større panel på hele 14 personer, som alle sammen har givet point til alle sangene i Eurovision 2023, og dem kan I se her. Og Monika Linkyte har før deltaget i Eurovision en gang, nemlig i 2015, hvor hun sammen med Vaidas Baumila skaffede Litauen en 18. plads i finalen med This Time, en sang, som måske allermest huskes for sine same-sex kisses, som det hedder, på godt dag. This time, der skal hun synge sangen Stay, og den hører vi lidt af her. It ain't easy to love someone like me. Det var lidt af sangen Stay, og Asger lever Monika op til sin 2015-standard. Ja, det er måske i virkeligheden. Ja, det kunne godt være, at hun ikke kan få sådan en høj placering igen, men det er cirka samme niveau. Jeg synes, hun har igen en smuk stemme, og jeg synes, at korstemmerne også er virkelig flotte. Jeg synes, det giver noget ekstra, at de skifter mellem det med engelsk og litauisk. Når jeg har hørt live-versionen, så bliver jeg jo distraheret, fordi at hun, det virker som om, at hun mister pusten. Altså, det ved jeg ikke, om I har lagt mærke til, men hun simpelthen bliver forpustet til sidste sang, og det går ud over hendes intonering simpelthen. Så det distraherer mig meget, og det bliver efterhånden det eneste, jeg lægger mærke til. Og det er det eneste, jeg kommer til at huske på sangen. Fordi jeg synes, det er en fin og pæn sang, men den får mig ikke op at ringe. Nej, den får der ikke dig op at ringe. Simon, kommer du op at ringe af Litauen i år? Jeg er i hvert fald kommet mere op at ringe, efter at have oplevet den et par gange, fordi den var også en midtersang for mig til at begynde med. I hvert fald da jeg så den vinde i Litauen, tænkte jeg lidt, nå, ja, det er fint nok, og den havde heller ikke rigtig noget hype blandt fans. Jeg kan meget bedre lide den her, end jeg kunne lide This Time i 2015. Det er altid en af de, den er med på min meget lange Eurovision-playliste, men det er altid en af dem, jeg sådan lidt skipper forbi, så lidt, den gider jeg ikke høre. Jeg har ikke oplevet, at hun mister pusten med vokalen. Det er muligt, at hun har gjort det på nogle af liveoptagelserne, men de to gange, jeg i hvert fald har set hende her for nylig i Amsterdam og London, der har hun nailet den. Det hjalp altså også ret meget, at hun i London havde understøttelse af London Eurovision Choir, fordi det giver virkelig noget at have det der kor på scenen. Nu ved jeg godt, at man ikke kan have mere, eller hun kan jo ikke have mere end 5 ud over sig selv på scenen i Eurovision, men det skal der også være, og der skal være noget kor, der backer det der op. Og så bliver jeg altså nødt til at sige, at det der tutututu, det er ret catchy, og det er også ret catchy for publikum. De vil gerne synge med, når det kommer, og hun rækker også mikrofonen ud, så det kan ske a cappella og sådan noget. Og en anden lille sjov historie er, at jeg fik lov til at køre i shuttlebus med hende i London sammen med hendes kor, hvor de skulle til hotellet, efter de havde haft lydprøve om eftermiddagen til London Eurovision Party. Og så skulle de lige øve på sangen, så de tog hele sangen der, a cappella i bussen, det lød altså ret fedt, må jeg indrømme. Så det tror jeg også, det kommer til i Liverpool, og så synes jeg, at de er en perfekt position i starten, ifølge hun har fået her. Næstsidste sang, det er en sang, der ligger efter Albanien, som folk tror jeg vil have noget toilet break på. Så jeg spår hende noget godt i den her semifinale. Jeg er ikke helt op at ringe, men det er blevet meget bedre, end det var til at begynde med. Daniels, bor du også Litauen og Monika noget godt her? Jeg kan ikke forestille mig noget værre, end at være Simon i den der shuttlebus, hvor de skal sidde og øve den her sang. Jeg kan ikke. Det her, det er en af de sange, som Danmark var blevet slagtet for i Eurofans community, hvis vi var stillet op med. Fordi Danmark altid er kedelig og monotome, men når Litauen gør det, så er det åbenbart okay. Altså, det er så basic, at det gør ondt. Monika har været med før, det var ved Gud heller ikke nogen stor kunst, der var indblandet dengang, og den her gang tager hun bare skridtet ned. Men det er den kedeligste sang, der er med i år. Så kommer der et omkvæd, det er røvkedeligt. Så kommer der et andet omkvæd, det er også røvkedeligt, så passer det i øvrigt overhovedet ikke ind i sammenhængen, hun smed det ind i.
Så kommer der et vers, det er også røvkedeligt. Musikken, den er også røvkedelig. Og så går musikken op i tempo og ændrer sig til noget andet. Det er også røvkedeligt. Og, altså, det her, det er Lighthouse 10, hvis Lighthouse 10 for alvor havde været kedelig og monoton. Det er alt, hvad der er galt med Eurovision, der er smækket sammen i en stor bouillon af ligegyldighed. Nej tak. Daniel, han siger nej tak til den her. Og ja, jeg har det lidt bedre med den. Ligesom med Albanien i går, så må jeg dog sige, at jeg synes, at Litauen de valgte forkert i deres nationale finale. De skulle have valgt Rutemur i stedet for. Så er det sagt. Jeg har set den her sang omtales som Monika Lindkyte og Mamas. Og det henviser selvfølgelig til John Lundviks backing-kor der i 19, og det er ikke helt uden grund. Der er sådan lidt den samme vibe over det, det der sådan lidt gospel-agtige. Jeg kan egentlig meget godt lide, at der er et synligt kor, måske fordi jeg er lige taget over det der med reinspillet kor og sådan noget. Det her er en fin popsang. Jeg synes også, den er sådan lidt plain i det. Det er sådan lidt ufarligt middle of the road, synes jeg. Det går ikke rigtig nogen for træde, men det giver mig måske heller ikke super så meget, og der går sådan lidt. Der går faktisk en lidt løvernes konge i den på en eller anden måde, også med den der baggrund og sådan noget. Og det er jeg ikke sikker på, at det gør noget godt for den, fordi det er faktisk sådan lidt komisk på en eller anden måde. Så måske skal de droppe den der baggrund og sætte den anden ind, så kan det være, at det virker bedre. Men i hvert fald så lyder det som om, at det er sådan lidt af en blandet modtagelse, den får her. Så lad os høre, hvordan det er, når vi skal give nogle point. Og vi starter ved Asger. Ja, det bliver 6 point for mig. Ja, og Simon, hvor meget har du? Jeg startede der, hvor Asger var, og er kommet helt op på et 8-tal. Du er kommet helt op på et 8-tal, Daniel. Jeg tror ikke, der er et 8-tal for dig. Nej, jeg har været sød og svinget mig helt op på 1 point. Helt op på 1 point, simpelthen. Ja, og der, du spurgte i går, er vi måske enige om den her også? Det er vi ikke. Jeg lander dog heller ikke lige så højt som de to andre, men giver 5 point, som ventet ret blandet point her i panelet, og det gælder faktisk også for resten af panelet. Og i alt, der har Litauen fået 79 point. Og det var Litauen i morgen. Der skal vi rigtig, rigtig langt væk. Der skal vi nemlig hele vejen down under til Australien. Og indtil i morgen, ja, så må I. Er det godt derude.